Det Danske Madhus laver sund og nærende mad til ældre. Det Danske Madhus startede i 2003 og er i dag den største aktør inden for produktion og levering af mad til ældre. Vi har 6 madhuse fordelt over hele landet, og herfra leverer vi mad til ældre i stort set alle danske kommuner. Over 16.000 mennesker får hver uge velsmagende mad fra Det Danske Madhus. Leveringen varetages af vores egne chauffører, der er tilknyttet til madhusene gennem Multitrans, som er vores datterselskab. I Det Danske Madhus ser vi madlavning som en proces, der starter med glade medarbejdere og slutter med, at kunden rejser sig mæt og glad fra bordet. Vi ser derfor kundernes oplevelse som det helt centrale, og vi møder alle vores kunder med nærvær, når vi taler med dem i telefonen, og når vi leverer mad i hjemmet eller på afdelingen. Vi elsker at lave mad, der styrker livsglæden. I Det Danske Madhus har vi nedskrevet nogle regler for vores virke. Maden skal primært være tilberedt af danske råvarer. Maden skal være hjemmelavet og velsmagende og afspejle de skiftende årstider. Maden skal tilberedes med udgangspunkt i aktuel viden om sundhed og velvære. Vi sætter en ære i at lave mad. Vi vil ikke være en poseåbningsvirksomhed, men et køkken, der leverer alt fra frikadeller, sovs og kartoffelmos til kompot, suppe og fromage, lavet helt fra bunden. Det betyder, at maden altid er frisk og velsmagende, når kunden spiser den.